Hvordan ved vi, at Jesu opstandelse ikke bare er en god historie, en myte, ligesom Iliaden eller Odysseus? Kæmpe godt spørgsmål. Prøv lige at følge med og se, hvad der sker. Så velkommen til, var opstandelsen en opfindelse, eller hvad? Episode 0. Som kristen vil jeg indrømme, at jeg er personligt meget interesseret i spørgsmålet om, hvorvidt Jesus faktisk stod op fra de døde eller ej. Hvis han ikke gjorde, så siger Paulus i Bibelen, at så er min tro ligegyldig, og jeg lever i en fantasiverden. Så hvad gør vi? Vi kan ikke bevise opstandelsen i et laboratorium. Men ligesom i en retssag, så tror jeg, at vi kan sandsynliggøre den ud fra bevismateriale, øjenvidenberetninger og udelukkelse af dårlige forklaringer, ligesom politi og domstol altid gør. Der er nogle brute facts, som de fleste historikere, også ikke-kristne historikere, er enige om. Jesus fra Nazaret har levet. Han var populær og blevet henrettet ved korsfæstelse af romerske soldater. Hans grav var tom. Hans disciple var overbeviste om, at de havde mødt ham i levende live efter hans død, så overbeviste, at de en dag gik i døden for den tro. Kristendom voksede eksplosivt og endte med at omvende det selvsamme romerske rige, som slog Jesus ihjel. Altså, Jesus blev officielt Gud i det romerske rige. Hvordan forklarer vi bedst de her etablerede fakta? Når vi undersøger historiske begivenheder, så leder vi efter den mest logiske forklaring. Mange teorier er blevet fremsat allerede, der prøver at forklare disciplenes opstandelsestro. Jesus døde ikke rigtigt, derfor stod han op. Disciplene hallucinerede, disciplene fandt på det, de løj, fordi de fik noget ud af det, osv. Jeg tror personligt på, at ingen af de her forklaringer holder vand. Den mest sandsynlige forklaring er den forklaring, som disciplene selv gav, nemlig at Jesus stod op fra de døde. Og hvis han virkelig gjorde det, så er han mere interessant end Julius Caesar eller nogen anden historisk figur. Fordi så kunne det jo være, at han har nøglen til det evige liv. Det kan være, at vi kristne og jeg selv tager fejl i det. Jeg er i hvert fald ret kugt, hvis jeg tager fejl. Men jeg vil virkelig gerne undersøge det her, fordi det snart er påske. Så vil du med på den her vandring de næste uger, hvor jeg laver en videoserie om Jesu opstandelse. Vi gennemgår de evidens- og bevismateriale og øjenvidenberetninger, som er, og så ser vi, hvor det leder os hen. Følg med. Vi ses.